Vi ser jo leakdetektor som en klar optimering af vores arbejde med at målrette lækagesøgningen. Det er et nyt værktøj, som giver os et andet billede af, hvordan vores ledningsnet ser ud, og hvad det er for nogle hændelser, der er derude, og hvor vi skal målrette arbejdet henne, altså hvor er det, vi skal køre ud til. Indtil nu har vi kun kunne inddele det i nogle sektioner. Nu kan vi faktisk komme ned på vejniveau og på husstandsniveau og gå ud og lækagesøge. Med Meters of Interest så kan jeg gå ind og kigge på støjtallet, og så kan jeg se, om der er faktisk noget her. Jeg har måske to steder i den her sektion, hvor at der er en udvikling i støjtallet på de nye vandmålere, som siger, at det kunne godt være en god idé at starte herude. Og det har vi haft rigtig stor succes med. Så vi har faktisk ikke fået et værktøj, der skal erstatte noget andet. Vi har fået et værktøj, som understøtter den forretning og den arbejdsgang, vi allerede har implementeret. Ud af de 25.000 vandmålere, vi i dag har uploadet til leakdetektor, der har vi 18 meters of interest, som vi har fundet inden for den sidste måned. Vi har været ude og besøge 12 af de 18 meters of interest, hvoraf 3 af dem var støj fra pumper eller andre installationer. Men vi har faktisk 9 af vandmålerne, som viste, at der var et brud ude på ledningsnettet. Og de 9 målere, det resulterede faktisk i 6 individuelle brud. Vi mangler at undersøge 6 ud af de 18 meters of interest. Siden implementeringen af leakdetektor har vi totalt set fundet 86 lækager, primært på den private del af ledningsnettet. Vi har helt klart en indikation af, at vi finder flere brud ved at bruge vores nye løsning med at kigge på støjtal fra vandmålerne i leakdetektor. Og det er her, hvor vi synes, at den nye vandmåler med støjtal og arbejde med det er et kæmpe bidrag til vores normale arbejde.